Godmorgen! Nu er det havstur. Det er sådan, at når Emil har forhandlet kontrakt, så har det altid været vigtigt for os begge to, at lejlighed var inkluderet i kontrakten. Det betyder så, at vi ikke skulle tænke på noget, når vi kom herned. Sådan har det været både i Montpellier, i Nice, i Tours og nu også her i Paris. Det har været ekstremt vigtigt for os at vide, at når vi flyttede til et nyt land, så stod der en lejlighed klar og ventede på os, og vi skulle ikke tænke på noget som helst. Så da vi kommer herned, der får vi udsigt til den her spritnye lejlighed, som vi bor i her. Desværre var den ikke helt blevet færdigbygget, sådan er det jo altid med byggerier, at det er jo bare ikke... Det er sjældent, at det holder tidsplanen. Det gjorde det heller ikke den her gang. Så vi startede med at bo i en midlertidig lejlighed, og den så sådan her. Hej, velkommen til vores lejlighed. Her er min skateboard, og her er gangen. Og her er badeværelset, og der er badekar og sådan noget. Og her er vores stue, som man kan se. Og her er min guitar, min fløjte. Nej, det er min lillesøster fløjte. Og herinde, der er min fodboldting, jeg kan spille med Jakaja i hvert fald. Og her er mit toilettet. Og herinde er køkkenet. Og herinde sover min mor og min far. Altså, også min mamma, hun skal sove i den her seng i dag. Og her, der sover mig og Amelie. Og det er mit værelse. Den boede vi i cirka et halvt års tid. Så blev den nye lejlighed klar, og da vi var over at se den lige før jul, der var vi bare mega excited. Der var Sinem, som stod for indretningen og stod for, hvordan det hele det skulle være. Så derfor så var vi inde og se den, og det så sådan her. Ja. Allez-y. Wow. Nej, det er soveværelset. Oui, så ser nu. Oui. Og her har vi floden. Havudsigt. Børneværelset. Det er nemlig rigtig stort, faktisk. Donc ça, c'est la chambre des enfants. Oui, il y a beaucoup de place. Il y a beaucoup de place. Donc il faut qu'on voit ensemble où tu veux mettre l'armoire. Oh, d'accord. Tu fais le tour. C'est ici, déjà, l'armoire? Oui, il est arrivé, on va le monter ça. Oh, d'accord. Ah, c'est la salle de bain. Oh, c'est grand. C'est grand, hein? Moi ici. Ça va changer. C'est bien. T'as vu, t'as une baignoire. Ah, Elle est c'est belle, hein. vraiment belle, oui. Donc là, il y a le lave-linge qui va venir ici. Le lave... Yeah, oui. Le lave-linge, D'accord, ouais. oui. Super. Et là, tu vas avoir une armoire. Là, une armoire où tu peux mettre tes shampoings et tout pour ranger. Super. Ça, c'est les toilettes? Ah, c'est grand. C'est grand? Ouais, c'est très grand, je sais. Oh oui. Oh là, tu peux faire aller aux toilettes à plusieurs. Oui, il y en a. Ok. Ici, il y aura juste une petite étagère où tu pourras ranger des Ah, trucs. super, super. Là, tu as ton armoire pour mettre les chaussures. Ah oui. Et les chaussures et les manteaux. D'accord. D'accord? Oui. Comme ça traîne pas. Oui. Ah ouais, hein, vous avez vu sur le canard, hein, ça rigole pas. Hein. T'as vu ça un peu? C'est joli, hein? Oh, c'est bien ça. Pour mettre les vélos. Pour les vélos? Ouais, là, on va... Ah oui, c'est comme au Danmark. Så endelig fik lov til at flytte ind, og den var færdig, og Sinem havde gjort det, hun er bedst til, så var lejligheden bare tip-top og super klar til, at vi kunne flytte ind. Hej, velkommen til vores hjem. Her har vi en, der er virkelig sej, fordi den har kamera i. Det er det kamera, der er helt nede under, som så, hvis der er en, der ringer til os, så kan vi tage telefonen og gøre sådan her, og så kan man snakke her, og så her er der sådan et kamera, ikke? Og så her, der kan man låse op nede under, ikke? Så går vi herind. Der har vi vores badekar, og det der er virkelig fedt ved det er, at vi har sådan et kæmpe badekar her. Det er så hammerligt fedt, i hvert fald når man skal i sådan en karbad og sådan noget, det er fedt. Herinde har vi mig og min lillesøsters værelse.
er sådan set rimelig simpelt. En masse ting her, alt muligt. Og så går vi ud, og så har vi min forældres værelse her. Der er min fars vandpolotaske her, som jeg selv synes er virkelig fed. Ja, så kan man gå herind. Det er vores toilet. Det er rimelig simpelt. Det er ikke så stort. Så kommer vi den her vej. Og så har vi kæmpe vores stue. Og det her, det er sådan vores køkken. Vi har sådan en stue, der hænger sammen med køkken. Og så, ja, så har vi køkkenet her. Og så, vores køkken er jo ikke så stort, vel? Så man burde have en reservedel. Så har vi selvfølgelig også lige en reservedel herovre. En frugter her, en masse ting der. Det var sådan en reservedel. Så skal vi gå herover i stuen. Der har vi en mega pæn sofa faktisk. Et meget simpelt fjernsyn. Og så har vi sådan en sætpude, som er rimelig cool at ligge i. Det er dejligt. Ja, og så har jeg vores altan herude. Kan du lige prøve at åbne op? Her, gå ind. Ja, og så har vi vores oliventræ herovre, som der sker ikke så meget med det indtil videre. Men endelig så er det en rimelig flot udsigt til, at man har. Eller okay flot. Så har vi floden dernede. Og så på den der, det cykelsti der, plejer vi nogle gange at cykle. Fordi der er også en legeplads langt dernede. Og ja, det var rent faktisk godt det. Hej! Cinema har gjort et fremragende arbejde med at indrette lejligheden, men det var vigtigt for os, især for mig, at lejligheden blev, at det føltes som et hjem for os. Og derfor så var det altså vigtigt, at vi fik nogle af vores egne ting med herned. Stort set alt, hvad der er herinde på børneværelset, det er noget, vi selv har haft med. Deres seng, den her kommode, deres legetøj, og vi har en masse danske bøger, som vi også har haft med. Vi har også nogle franske bøger. Peppa var à la piscine, betyder Peppa skal i svømmehallen. Så har vi en klassiker, som vi har også på fransk her. Den har vi også på dansk. Vi har det danske alfabet hængende med A, Ø, Å til sidst. Det kunne faktisk godt være, at jeg skulle skifte den ud. Jeg har det faktisk også på fransk. Anyway, det har vi taget med fra Danmark. Det her det er en af mine favoritting på børnenes værelse. Det giver simpelthen sådan ro, især da de var mindre. Wow. Når man bor i udlandet, så tror jeg også, at det som vi i hvert fald har kunne mærke, det er, at vi værner lidt mere om det at være dansk. Vi har haft et behov for at have nogle danske symboler i vores hjem. Nogle behov, som vi aldrig har haft sådan noget i vores hjem før. Men efter vi flyttede til udlandet, der har det været vigtigt at ligesom vise Danmark frem på en eller anden måde til vores venner hernede. Og det er bare sådan, at når man er udlandsdansker, jamen så værner man lidt mere om de der danske symboler. Blandt andet har vi den lille havfrue hængende her. Bum! Vi har også vores Kai Bøjsen abe, selvfølgelig. Det er et dansk symbol. Det er jo sådan, at når man bor i en storby generelt, og også i Paris, der er lejlighederne jo ikke særlig store, fordi der bor rigtig mange mennesker på meget få, på et lille område. Og vores lejlighed, den er 56 kvadratmeter, og der bor vi altså 2 voksne og 2 børn, som fylder rimelig meget. Men for os gør det ikke noget, og vi kan faktisk rigtig godt lide at bo lidt småt. En ting er, at når man så flytter til udlandet i en møbleret lejlighed, som vi har gjort, så vi har jo efterladt alle vores ting derhjemme. De står opbevaret, og de ting kommer til at stå til opbevaring i rigtig lang tid, så derfor har vi faktisk taget en kæmpe beslutning. Og det er, at vi vil sælge hele baduljen. Hele baduljen sælger vi. Og det starter altså, når vi kommer til Danmark lige om 3 ugers tid. Så skal vi sælge det hele. Så hvis I har brug for et eller andet, skriv lige til mig hernede i kommentarerne. Og så kunne det være, at vi var så heldige, at vi havde det. Fordi vi vil rigtig gerne af med tingene. Og vi synes også bare, det er dejligt, hvis der er andre, der kan bruge nogle af vores ting. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe videoen, hvis det er noget, I kan lide. Og jeg håber, at I kommer tilbage på næste søndag. Hej hej!